Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har vi simpelthen lavet byggekonkurrence. Jeg er virkelig ked af det over, fordi vi har ikke vist det til YouTube. Men det håber jeg ikke gør noget og sådan noget, så ja. Men vi har ikke nogen til at bedømme, hvad for nogen der er pænest. Og så tænkte vi, vi kan da bare lige spørge ja. Så det vil vi gøre. Så jeg vil starte med at vise mit. Og det ser simpelthen sådan her ud. Altså. Og jeg ville bare lige sige, at han har altså ikke lavet en parkeringsplads, så ja. Og så har jeg plantet nogle træer, bare lige for at få lidt som en vildmark og sådan noget. Så er det sådan, at det lige her og sådan noget. Jeg har lavet en lille terrasse. Og så går jeg indenfor. Det skal begynde at regne nu, det gider jeg ikke at have. Så har jeg godt nok indrettet det, det har han heller ikke. Så kommer man herop. Så er vores, ja, det er lidt nederen, fordi at man kan sådan set ikke se det, fordi grund af det regner, og det er virkelig dårligt vejr. Men, og så har jeg også en pool, som der er formet som et hjerte. Det er ikke helt præcis det, jeg vil have, men ja, det er formet som et hjerte, så. Men nu skal I se Tinus'. Og det gør vi bare på hendes telefon.